For at oprette rejseafregning, klik på Opret rejseafregning i topmenu. Et nyt vindue kommer frem med den enkelte rejseafregning. Klik i topmenu på Opret bilag. En ny undermenu kommer frem. Her klikkes på Indsæt bilag. Så åbner et nyt vindue med posteringer for det valgte betalingskort. Marker de ønskede bilag, der ønskes tilknyttet til rejseafregning, og klik på Indsæt. Rejseafregningsbilaget kommer frem, nu med de ønskede betalingsbilag indsat. Bilaget kan nu sendes til godkendelse. Man kan fjerne det, kan gemme sit arbejde og oprette et nyt rejseafregningsbilag. Man kan gemme det og gå tilbage til hovedmenuen, eller man kan lukke uden at foretage ændringer.